Hvad så, folkens? Så vi skulle på vej til København. Pressemøde med Patrick Nielsen og Marco Madsen. Vi skal ind og lave lidt løg i dag. Jeg har fået chauffør på, min manager, Hungry Hobbit. Så skal vi lave lidt sjov ballade, og vi se, hvad det ender med. Jeg skal ind og tage lidt pis. Hvad det så ender med, det må vi se, om jeg kommer ud med blå øjne og et brækket arm. Det ved man sgu aldrig. Sådan nogle aggressive fyre, vi skal ind til. Det bliver godt. Vi kører her ved på Fyns motorvej. Jeg er lige en ny fotograf her. Så kan I lige se, hvordan sådan en lille mand her, han kører bil. Hvordan får man lige fokus på her? Så har han fået lavet pedaler. Automatgear. Så I kan se hernede, det er sådan nogle pedalextensions. Dem kan man så tage af på fuld fart på turboen. Det er super fedt, så vi må se, hvad der sker. Vi kommer lige ud. Rimelig pres. Jeg skal være der 10.25 GPS'ers. Så siger den 10.27. Vi er lidt pres. Vi har lige holdt i kø, så vi håber ikke, der kommer mere. Men nu må vi se, om vi når det overhovedet. Man følger med. Vi kommer med nogle opdateringer her. Løbende. Vi ses. Peace. What up, guys? What today up? We are here in Copenhagen, Denmark. Copenhagen. Kristian is going to the press conference. Patrick Nielsen and Mark O. The MMA fight. Kristian is actually training for MMA at the moment, and maybe he's hitting the stage. Get ready. See you later at the press conference. Hello, guys. Here we are at Copenhagen. This is Kristian from Smalltalk TV. We're here to kick Patrick Nielsen's ass. Going to head up for a MMA fight. This is the press conference. So now we're gonna make some fun in there. And what are you going to do? You will see. Did you see. Did you train for the fight? Yes. Yeah. I pumped my biceps. Oh, are you bulking at the moment? Okay. Oh, yeah. We are waiting for Patrick Nielsen's manager. And there he is. Lige så lidt boxer-agtig ud her også. Big boss. Hvad er nervøs derovre? Han flexer lige. In half an hour, the show starts. We're excited. Let's get it. Ja, velkommen til Team Olympians pressemøde. Tak fordi I vil komme. Inden jeg siger mere, så synes jeg lige, at vi skal se en lille video. Ja. Denne sommer mødes Danmarks to mest profilerede fighter til duel mand mod mand. Marco Madsen er stormet ind i MMA-verdenen med 7 sejre på stribe. Han skal op mod en helt ny type udfordrer. Når ingen ringer end Patrick Nielsen for første gang trækker i MMA-handskerne med ét mål for øje. At blive den første mand, der besejrer Marco i buret. Scenen er sat i KB-hallen til et stykke dansk kampsportshistorie mellem to fightere, der har alt på spil. Og når døren smækker til buret, er der ingen udvej. Kan Marco stå imod pressen fra Danmarks bedste bokser? Eller slutter Patrick Nielsens MMA-drøm i Madsens guillotine? Svaret får vi den 8. juni i KB-hallen og eksklusivt som pay-per-view på Viaplay.